Hvad så? Er du tilfreds? Jeg er mere end tilfreds, ja. Det ser fantastisk ud. Hurra for Aarhus. Hvor mange mennesker er her? Jeg har over 100 mennesker. Det er imponerende. Det er sagt mig imponerende. I er lykkelige. Det var mere end, hvad vi havde drømt om. Det bliver en lang nat. Det bliver en kæmpe, kæmpe lang nat, ja. Vi bliver trætte. Ja, alle bliver trætte. Jeg håber virkelig, at folk har husket varmetøj, så det bliver koldt i løbet af natten. Men de må ikke se trætte ud på optagelserne, ikke? Og lige nu er de i hvert fald ikke trætte. Lige nu er der i hvert fald fuld af liv, så jeg er bare med at få det, mens det er der, ja. Ah, vi har nogen til at holde dem kørende. Jeg tror, det går. Med. Hvor du ikke går i brug. Ja.